Jeg ved det hele. Det? Ja. Familie. Børn. Karriere. Det hele. Det smager mega godt. Vi skal da have vores egen restaurant. Du skal da have din egen stjerne. Du snakker alt så meget mad, far. Det er også mit arbejde. Hvad er det her lort? Hvad? Carsten, vi kan ikke bare stå her. Det er hele vores liv, det handler om. Ja, det ved jeg sgu da godt for fanden. Tænker på børnene, du hører? Tænker du på børnene? Vi kan ikke få det hele på én gang. Og det eneste, der betyder noget, det er, hvad der er på den fucking tallerken.